er det absolut værste sted at bo på Roskilde Festival? Jeg har prøvet at bo nede i P, og der er altid bare fyldt med efterskoledrenge. P går, og det er meget sådan efterskoleelever, der bor der. Ja. Altså, jeg tror, det der min lillebror bor. Han bor nede i P108, som er seriøst en af de kæmste allerlængst. Hvordan var ditt inntrykk av P? Ikke veldig bra. Jeg synes det var helt jævlig. Altså, det er en del opplevelser for meg. Fuck P. Gamesiten var så ut som en junkyard, liksom. Rotete. Sorry. Det var møkkete. Det lå rått mat rundt på området. Hvor er det beste stedet å campe på Roskilde? Clean out loud. Helt klart.